Sådan. Og så der. Hvordan går det? Så hygger. Jeg spørger, skal vi lave en eller anden form for let's play? Et eller andet spil. Det vil jeg rigtig gerne lave. Det var mega fedt. Jeg kan ikke optage Black Ops endnu. Larmer, sådan. Når jeg ellers... Altså, hvad skal jeg lave? Altså, en lille sommerferie. Jeg kan lave lige, hvad jeg skriver. Men jeg har ikke særlig mange penge, så jeg har ikke råd til at forfærdelig meget. Men ja, ellers... Jeg skal lidt småsyg. Jeg kan lave lige, hvad jeg vil have. Så bare skriv noget i kommentaren, hvad fanden der er, jeg skal lave. Jeg vil hellere altså kede mig. Og ja, min YouTube-kanal bliver rundet over 100 views. Men det er ikke gerne så subscribe, hvis det er en dansk kanal. Altså. Men ja, så er der, vi ses. Altså.